Dårlig ånde kan være et problem for mange mennesker. Børster du dine tænder ordentligt, bruger tandtråd og går regelmæssigt til tandlægen, så få også lige tjekket dine visdomstænder. Der kan være noget betændelse, som ligger omkring dem, som er ubehandlet. Kaffe er en stor synder til at give dårlig ånde, og hvis du er sulten, giver det selvfølgelig også dårlig ånde. Prøv lige næste gang, når du børster dine tænder, og børst din tunge, for hvad mange ikke ved, der sidder rigtig mange bakterier på tungen, som skal børstes væk. Det kan give dig en bedre ånde.